Sikke en nydelig udsigt, hva'? Gud, hej! Sikke en nydelig udsigt. Gud, hej! Jeg hedder Britta, og velkommen til Naturbritta. Så jeg hedder Britta, og i dag skal vi tale om et emne, som omhandler dyrevelfærd og dyrekost. Lad os gå ind på land, og så kan vi snakke lidt om det. Jeg hedder Britta. Første trin, det går ud på at lære dyret at kende og skabe kontakt med det og få dets tillid. Og som I kan se her, så derovre er der en lille flok af dem. Og her vil jeg prøve at demonstrere, hvordan man ligesom gør. Naturen er smuk. Er den ikke? Synes jeg. Nå, videre til trin 2, som handler om dyrekost. Nogle gange kan man plukke håret, når det er modent nok. Dyrs mad, det er jo rigtig forskelligt. Her den anden dag, der så jeg for eksempel et egern, der gik over og sluppede sig en lille ræv. For eksempel sådan noget som heste og grise og køer og ørne, de kan godt lide at spise korn. Mennesker kan også rigtig godt lide sådan noget korn her. Det bruger man blandt andet i madlavning og sådan noget, hvor man bager kager og sådan noget. Sådan noget her, og æg og salt og sennep. Prøv, jeg tror virkelig ikke, du skal spise det så. Jeg er Naturbritta. Du skal ikke fortælle mig, hvad jeg skal gøre og hvad jeg ikke skal gøre. Vi siger tillykke. Hej, og velkommen til trin 3. Observer dyret i deres naturlige omgivelser. Og det har jeg allerede gjort lidt af. Og så jeg faktisk et egern. For at det ikke skulle være løgn. Jeg så et egern løbe hen over marken her. Et egern. Altså, det er ret sjældent. Man lige får øje på et egern nu om dage. Faktisk så den her mark, den er en stor del af min barndom, fordi der legede mig og min bror nede på marken, og så legede vi rundt og kildede hinanden, og så legede vi, fordi så legede jeg sådan, at jeg havde sådan et rigtigt ørnesyn. Så løb jeg ned til ham og nappede i ham med min mund. Forresten, så egern også. De graver sig ned i hullerne for at skjule sig for regn og vind og mennesker og haglskud. Og så får de hjælp fra deres familie, som giver dem mad. Og nogle gange bliver de udsultet og dør, fordi de ikke får nok søvn.
Hvorfor siger du den der lyd? Det er sådan, jeg kommunikerer med dyr. Specielt reptiler, som den her. En lille tobak. Blade. Nå, nu kan jeg godt tænke mig at tælle. Er det okay? Kom væk! Hej. Vi taler om kæledyr nu, og nu bliver det ret sjovt, fordi jeg har sådan en sjov historie om min hund Simon. Og som 12-årig der, så skete der det, at jeg fik den sjove idé, skøre idé, det var også forkert af mig, men så smed jeg den i havet. Det var nok ikke så dumt, tænker man lige umiddelbart, men der var faktisk en god grund til det. Så det der skete, det var, at min far han hoppede i efter den for at redde den. Der var jo kæmpe strøm, og det blev helt vildt lige pludselig. Jeg stod bare og holdt øje. Der er nogen, der siger, at katte, de kan falde fra kæmpe store højder og overleve. Det er løgn, kan jeg godt sige dig, fordi en gang så prøvede jeg min egen i den post ret god, endte med ikke at kunne bevæge sig. Eller, nej. Kan du ikke fjerne det der, jeg lige sagde? Jeg hedder Brita, eller tak fordi I så Twax, fordi I så med på Naturbrita. Så vi ses vel næste gang til endnu en episode af Naturbrita. Episode 3 af Naturbrita. Hej! Glæder jer. I troede lige. Det sjove med kæledyr, det er, at man kan gøre, hvad man vil med dem. Så,